Så er jeg ude og kigge på byggeri i Bagsvær. Det er 20 år siden, jeg har arbejdet her, så nu vil jeg se, hvordan Novo Nordisk udvikler sig. Ja, dengang, 20 år siden, så kørte jeg da igennem den port der. Så der er der ikke sket noget her. 6A-bygningen ligger der, ikke? Ja, og jeg er stadigvæk 6A. Den bygning var der ikke dengang. Heroppe lå der en børnehave, der kom parkeringshus. Og så var vagt. Så kørte jeg ikke ind. Det var heroppe, jeg kørte ind i gamle dage. Novo Sejms der. Det må være det byggeri dernede, Lars er i gang med. Lars L. Ja, det må det være. Nej, det var her, der var børnehave. Der. Vejleveringen. Ja, den bygning var der ikke. Ja, ja, der er sket noget på 20 år. Vi har fritidsklubben her ind til venstre. Der var knald på i gamle dage. Det er måske lige rundt hjørnet her. Ja. Så en fritidsklub, den ligger der endnu, ja. Arbejdet inde bag ved 5A-bygningen. Det var en fin lille tur.